Godt. Vi er kommet til opgave 5, 2 kvadrater og en cirkel. I opgave 5.1 lyder opgaven: tegn en anden cirkel med et indskrevet og et omskrevet kvadrat. Brug eventuelt et geometriprogram. Jeg vælger at bruge GeoGebra, og jeg er gået på geogebra.org, vælger den midterste, GeoGebra matematik apps, klikker på den, og så åbner den. Det første jeg gør er at flytte den nederste her, den skal jeg ikke bruge, og så fjerner jeg akserne, og jeg fjerner gitteret. Så tænker jeg til at starte med, at jeg godt vil have et tekstfelt, og det sætter jeg herover i højre side, og jeg vil først laver jeg en sidelængde, og den vælger jeg skal være 8 cm. Og den skal jeg bruge som udgangspunkt for min regulære polygon, som jo er, det vil være mit kvadrat. Og når jeg har lavet det, så skal jeg have lavet midtpunkter på alle 4 sider. Så det er sådan set min huskeliste, jeg har her til den første. Og det kunne godt være, at jeg lige nu fik sat den sådan, så den er lidt svær at læse. Så jeg flytter den lige, tænker jeg, hvis jeg kan få den flyttet ind. Flyt. Så har jeg min tekstboks. Det var lidt svært. Nå, jeg prøver alligevel her et linjestykke med en given længde. Her, og længden skal være 8 cm. 8 enter. Så skulle den gerne lave linjestykket A til B på 8. Så går jeg op i regulær polygon, klikker på denne her, tager fra punkt A til punkt B, vælger 4 sider, OK. Så har jeg min første kvadrat, det bliver mit omskrevet kvadrat. På det her skal jeg bruge midtpunkter på alle sider. Midtpunkt eller centrum vælger jeg. Så jeg klikker her på A og B, så får jeg midtpunktet E, jeg klikker B til C, får midtpunktet F, C til D, får midtpunktet G og D til A. Nu har jeg de 4 midtpunkter E, F, G og H. Godt. Så laver jeg et nyt tekstfelt. Fordi her er step nummer 2. Jeg skal have lavet en cirkel i mit kvadrat. Og så går jeg op på cirkelværktøjet og vælger cirkel gennem 3 punkter. Så jeg tager punkt H, E og F. Så har jeg fået min cirkel og mit omskrevne kvadrat. Så laver jeg lige en ny tekstfelt her. Ja. Tekst. Det er nummer 3. Jeg skal have sat linjestykker mellem midtpunkterne. Og bagefter så skal jeg sætte længder på. Så det vil sige, at jeg går ind i mit linjeværktøj, tager linjestykke, så forbinder jeg E med F, jeg forbinder F med G, jeg forbinder G med H, og jeg forbinder H med F. Nu har jeg konstrueret det omskrevne kvadrat, cirklen og det indskrevne kvadrat.
Så går jeg op i mit længde, eller mit måleredskab, og vælger længde. Så tager jeg lige afstanden mellem D og C, og den er 8 cm. Den flytter jeg lige op. Og så tager jeg afstanden, længde mellem G og F. Den skal vi også godt lige flytte lidt. Den flytter jeg herhen. Og så tænker jeg, at denne her omkreds af polygon, den skal jeg vel i og for sig ikke bruge lige nu. Så den sletter jeg. Hvis jeg nu skal beregne arealet af det indskrevne kvadrat, så kunne jeg jo lave et linjestykker her fra G til F og fra H til F her, sådan så jeg får retvinklede trekanter, hvor jeg kan sige, at jeg ved, at længden mellem H og F, den er 8, og jeg ved, at afstanden G til H, jeg flytter lige den her nede, og længden G til skæringspunktet her, det kan være, at jeg lige skal sætte skæringspunktet ind, der, og afstanden her, den er 4. Så kan jeg bruge dem til beregning af trekantens areal.